I dag der skal jeg ind og rulle sushi herinde hos Let Sushi, og jeg skal tale med Anders omkring den bæredygtige rejse, som de har været på. Og så skal jeg høre noget mere om, hvad der skal til for, at du kan få bæredygtig sushi på din tallerken. Så lad os gå ind og se nærmere på det. Hvorfor har I startet den her rejse? Men det har vi, fordi vi mener, at man som virksomhed bliver nødt til at tage ansvar. Og hvis vi bliver ved med at drive vores forretning eller drive vores forbrug på den måde, vi gør og har gjort tid til, så hænger det ikke sammen. Så vi bliver nødt til at tage nogle andre valg. Vi bliver nødt til at ændre på nogle ting, fordi ellers så går det galt. Og hvad har I for eksempel gjort sådan helt konkret i forhold til de fisk, som I serverer på jeres restauranter? Jamen altså man kan sige, at vi startede med at tage en masse store valg, hvor vi ligesom kiggede på, hvad er det for nogle volumendele, vi har i vores forretning, altså hvor er vores indkøb størst, og det er på ris og det er på fisk. Mm. Så vi skiftede vores ris til økologiske, tørdyrket, fordi det sparer masser af CO2, fra Norditalien. Ja. Og så har vi skiftet vores fisk i samarbejde med Verdens Naturfonden til at være MSC og ASC certificeret, og til at være en større del af dansk fisk fra skånsom kystfiskeri. Så du får også en langt bedre kvalitet af fisk. Det mener vi er det rigtige. Ja. Plus at det er skånsomt for naturen og det marine liv i områderne, hvor du er fisket. Ja. Ja. Altså man kan sige generelt set, så mærker vi, at der er flere og flere gæster, som begynder at prioritere de her ting. Tidligere har det stadig været, fordi vi lavede lækker sushi, men vi begynder også at fange nogle segmenter, som er den bevidste forbruger, som gerne vil gøre noget andet, og så for at de bruger deres penge på noget mere bæredygtigt, som gør noget bedre for kloden, end det, man købte ellers. Ja. Og man kan sige, bæredygtighed handler jo ikke kun om den fisk, som bliver serveret her. Mm. Bæredygtighed handler jo også om den samfundsudvikling, som vi er med til at skabe ved at vælge det rigtige. Men lad os spise noget sushi. Ja, det synes jeg, vi skal. Du skulle ud og lave noget bæredygtigt sushi. Jeg glæder mig helt vildt. My name is Marie. Yes, I'm Julie. Nice to meet you. Yes. And today we're gonna start to, like, you'd like to show, like, to make some sushi. Yes, with me. Let's make some sushi. Yes. Da vi gik i gang med det her projekt, der fandt vi ud af, at det var relativt komplekst at navigere i det her marked. Fordi der var en del certifikater, som måske ikke helt var så bæredygtige, som de andre priser. Friend of the Sea, det lyder ret godt. Mm. Hvem vil ikke gerne være det? Yeah. Men der var certifikater, der var bedre. Mm. Og på den måde har vi ligesom brugt Verdensnaturfonden til at støtte os op af. De har hjulpet os med at rådgive os i de rigtige retninger. Så vi har valgt de rigtige veje og de rigtige løsninger til de fisk, vi har på kortet. Ja. Og så har de også skubbet lidt til os i forhold til at sikre, at vi får prioriteret mere dansk fisk. Altså det er jo faktisk også blevet lidt nemmere nu, der er kommet et mærke, Naturskånsom. Lige præcis. Som man kan gå efter. Ja. Og som I også har, ikke? Og, jo. Som, og kan du fortælle lidt om, hvad det er for, hvad det er for en hjælp? Jamen, Naturskånsomt er jo nok det ypperste inden for bæredygtighed, som det er lige nu. Det er fanget med passive redskaber, som man ikke får ødelagt marinelivet omkring det. Der er masser af positive ting ved Naturskånsomt. Ja. Der er nærmest kun positive ting. Ja. Så hvis man kan prioritere det, som det, man køber fisk indenfor, så kan man næsten ikke gøre det bedre. Nej.